Tror du, at du skal en tur hjem til Brøndby? Han skal da bare klappe ned. Så løber han rundt der og jubler over en fuldstændig ligegyldig kamp. Og nogen har gået altså sønderknust ud, tudbrølende, fordi det hele forsvandt, ikke? Ja. Hold da op. Højt niveau på introen, må man sige. Jeg glæder mig til at finde ud af, hvem det er, vi skal rose for det her. Det må jeg sige. Ja, vi røg ud jo. Vi røg ud. Det er pyntet lidt, at vi røg ud. Ja, det var meget godt. Jeg var også træt af at se på den bordtenniskamp der. Jamen altså, hvis introen ikke har givet det væk jo, så har vi fået en very special guest in the studio. Velkommen til, Jens Stryger. Mange tak. Selv tak. Hvor er det bare fornemme forhold, må man sige. Og han kommer ind med masser af selvtillid. Han har lige sagt, at han er højere end Bøjsen herinde i studiet. Ja, men jeg synes også, det er mærkeligt. Men det er håret og skoene, tror jeg. Du er faktisk blevet klipper, eller ikke? Jo, det er jeg faktisk. Jeg har endda proppet lidt smør i en dag for din skyld. Så er det rigtigt? Ja, sådan er det. Og det virker. Det er lækkert. Det er godt. Det er godt. Og ny trøje har du også fået på. Ja, men jeg er på de sociale medier, der er blevet spurgt. Det kører meget godt for det her footbind, som jeg egentlig faktisk ikke helt vidste 100% hvad var. Det var også super smart. Inden, så det er jo en ærlig sag, jo. Men, så nu er jeg røget med på en deal, og nu har jeg taget hoodien på i dag. Det kan være, at den også sælger. Ja, så man skal bare roste det. Ja, præcis. Hvor er det fint. Ja, tak. Jamen altså, finale afsnit i vores sæson her. Og det kan jo næsten ikke blive bedre end med den gæst, vi har stående her også, fordi vi skal jo selvfølgelig kigge frem mod et fantastisk EM, der snart løber af stablen i Tyskland. Det bliver dejligt. Glæder jeg? Meget, rigtig meget. Jeg glæder mig til udtagelsen i morgen. Ja. Og glæder mig til at se, om der er nogle overraskelser, der gør. Glæder du dig også til det? Ja, jeg er også meget spændt på, hvad der sker, men vi må se, hvad tiden bringer. Har du fået nogle opkald her på det seneste? Nej, jeg har ikke hørt så meget, men det kan både være en god og en dårlig ting. Ja, jeg har i hvert fald ikke fået at vide, at jeg ikke er med. Du har ikke fået at vide, at du ikke er med. Okay, er så langt, så godt. Så vi må se i morgen. Jamen altså, det glæder vi os til. Lige nu hænger du ud oppe i Malmø. Det gør jeg i hvert fald. Hvordan går det der? Jamen, det går fantastisk faktisk. Det har været en rigtig god start. Og vi vundede pokalfinalen her for nyligt, så startede ud med et trofæ. Det er jo altid dejligt, men jeg har fået en rigtig god start, og det har holdet også. Jamen altså, vi skulle have været op og se dig i går, Maja Bøjsen. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Mod vores gamle hold. Ja, det er rigtigt. Jamen, jeg skal være ærlig, så den tager jeg på mig, og I kender godt. Jeg har undskyld for jer over for jer begge to, og den er på min, at vi ikke kommer afsted der. Det må vi have til gode. Det må vi have til gode. Ja, der er ikke andet for. Jeg kommer til at tænke på en ting, når vi snakker Malmø og pokalsejr og sådan noget, ikke? Vær rigtig, rigtig frække at starte ud med at spørge. Nu har jeg jo set nogle kampe, og jeg har fundet, at man kan se Malmø på Discovery. Ja. Og jeg synes ikke, jeg har set Malmø sådan spiller for spiller meget bedre i mange år i hvert fald. Er I deroppe, hvor I godt kan matche dem her, der er herovre? Det synes jeg helt klart. For eksempel, ja, FK Brøndby Midtjylland. Jeg spørger selvfølgelig, fordi jeg er enig. Jeg synes godt nok, I har mange spændende spillere rundt omkring på positionerne, og jeg har jo selvfølgelig ikke fulgt med på samme måde, før du er kommet til, men jeg kan godt se en kamp den lige nu. Jamen, jeg tror godt, vi kan konkurrere med dem. Det tror jeg også. Altså, nu har jeg snakket med min gode ven AC, Anders Christiansen, som spiller over i Malmø, og har været der en del år nu. Mm. Og han har været med til at spille Champions League med Malmø et par gange. Men han siger jo også selv, at han synes, det her det er det bedste Malmø-hold, han har været på. Okay. Så forventningerne er jo også store til os. Ja. Og hvad kan man sige, medierne og eksperterne over i Sverige, de har jo allerede skrevet, at vi har vundet mesterskabet allerede nu. Så der er store forventninger til os, og nu skal vi også snart spille kvalifikationen til Champions League, hvor forhåbentlig vi kan komme tilbage der og være med. Begynder de allerede at snakke om det? Altså er det der fokusen er lige nu, fordi I er så overlegne, som det er lige nu? Nej, jeg vil sige, som klub og som spillertrup, der kan vi jo godt kapere for det. Altså vi har fået en god start i og med, at vi har vundet pokalen, men også samtidig ligger nummer 1 i ligaen. Og bare statsene i ligaen taler jo næsten også i sit eget sprog om, at vi har fået en rigtig god start, og vi har høj kvalitet på holdet. Stemt. Hvad tænker du i forhold til, efter du er kommet til Sverige nu? Fordi det var noget, jeg lagde mærke til, og jeg ved det endnu vildere nu, at da jeg var oppe i Elfsborg, der synes jeg jo, niveauet var lavere end i Danmark, men niveauet på tribunerne
var jo rigtig godt. Altså på alle stadier, man kommer ud, og, det, og Malmø er jo kendt for at have fantastisk fans. Jeg kan også huske, når vi havde Malmø på besøg, så har fyldt de halvdelen af stadion, ikke? Ja. Så fankulturen, er den ikke fantastisk i Malmø? Helt absolut. Altså ja, helt 28.000 her sidst, havde I ikke det? Jamen, vi har udsolgt alle hjemmekampe, inden sæsonen gik i gang. Okay. Altså, og hvis I havde været over i går, så kunne I jo se, at man ikke... Men det er rigtigt, og nu er det ikke for at svare for stryger, men der, jeg har også selv været der i kort, og fankulturen er virkelig fed i Sverige. Ja. Det der med, om Sverige, svensk eller dansk fodbold, hvad er bedst? Svensk er lidt mere teknisk, synes jeg. Dansk er lidt mere taktisk, som nogle gange passer bedre til europæisk fodbold. Mm. Det taktiske fodbold. Og det er jo der, hvor Sverige, Malmø, til sommer skal knække koden. Mm. Hvordan kombinerer vi det her med at spille pænt fodbold, men det også bliver til resultater altså uden for Sverige, ikke? Præcis. Men det er jeg sikker på, at vi har holdet til. Altså, vi har både, som du selv har nævnt, vi har nogle fantastiske talenter derovre. Ja. Men vi har også, hvad kan man sige, erfaring med nu. Med AC og Pontus Jansson og Johan Dahlin, som virkelig har noget karisma i deres hver måde og som spiller. Så jeg tror virkelig, at vi har et stærkt hold til at kunne være med i Europa. Sådan, ja. Det glæder vi os til. Mm-hmm. Og så kan vi jo ikke lægge helt skjul på, at grunden til, at vi skulle have været over at se dig i går, udover at det selvfølgelig er skide hyggeligt osv., så er det også fordi, I to I er rimelig gode venner, ikke? Det har jeg troet længe, jo. Ja, vi er spændt på, om det er bare noget, han går og snakker om og siger, jeg kender Stryger. Der er mange, der namedropper herinde, så jeg har jo bildt mig selv ind, at det ikke bare var et namedrop, at vi var gode venner. Og fortælle lidt om, men selvfølgelig, hvis han ikke var dukket op i dag, så er det i hvert fald på slingerkurs, det venskab. Ikke? Jamen gutter, hvor er det, I kender hinanden fra? Skal vi lige tage dig den gang? Det er Jens, der prøver at svare. Hvis han kan huske, så kan vi se, om vi er enige. Det er et godt tegn. Det tager vi senere. Altså, Bøjsen, hvordan er han som vand? Jamen, hvis vi lige skal starte med, hvor vi kender hinanden fra. Altså, du spillede i AB, og jeg var i Herfølge på daværende tidspunkt. Og vi kom jo op som talenter, og dengang der hed det jo SPU, vi skulle... Unionsholdene, ja. Hvor vi skulle kæmpe om at blive blandt de bedste, der kunne komme videre til at spille en turnering over Jylland, hvor landstrænerne de kom og så på os. Så der startede vi allerede med at konkurrere, og så... Ja. Har vi jo kendt hinanden den vej igennem, og så ja, heldigvis blev vi udtaget begge to, så tror jeg egentlig bare, vi faldt godt i hak med hinanden derovre. Og, ja, bestemt. Og så efter det, så har vi jo bare holdt kontakten hele vejen. Mm. Så er det sgu gået nogle år. Jeg vil sige, jeg var også heldig at have en periode, hvor jeg endte med faktisk at flytte ind hos Jens, som jeg har vel været en 17-18 år, og jeg også tjal hans golf videre fra Brøndby, satte ham af i Brøndby og kørte videre ud til Brøndby. Det skal de ikke vide, de gamle ejer ude i Brøndby. Men i hvert fald, jo, så vi har altid, ja, vi har været... Ja, jeg tør godt at sige, rigtig, rigtig gode venner i rigtig mange år nu. Og også blevet forældre nogenlunde på samme tidspunkt, så vi kan følge hinanden lidt på den måde, når nu har geniet været så smart at flytte til Sverige, når vi nu troede, han skulle hjem. Men det må vi tage derfra, jo. Men det er godt at have ham så tæt på i hvert fald. Han har i hvert fald været meget med på FaceTime her, når vi har optaget her. Ja, var det ikke under Watchalongen? Det er rigtigt. Men jeg prøver at holde ham lidt til ilden, jo. Ja. Men jeg har lige et spørgsmål, når du snakker om, I konkurrerer der på ungdomsholdene. Har du spillet andre pladser længere frem på banen, da du var yngre? Fordi der er jo mange, der bliver rykket rundt, jo ældre det bliver. Jamen, det er rigtigt. Altså, jeg startede jo altså, på central midt. Og jeg husker da vores første landskamp sammen. Der var vi i Portugal, tror jeg, sådan noget. Hvad hed det dengang? U15? Ja, U15-16 stykker, ja. Der spillede jeg jo 6'er. Du har også spillet 10'er jo. Og 10'er har jeg også spillet på ungdomslandsholdene, og du var mest kant og angriber. Ja. Så det var ikke, fordi vi direkte konkurreret om pladsen. Så du er gået modsat. Han er gået længere tilbage, ja. Og du det er sådan lidt både over, men Jens løb jo, altså det gør han jo stadigvæk, jeg ved ikke, hvad han fejler jo. Men han løb jo solen sort, og det er sjovt med talent og alle de der ting, ja, hvorfor man følges, og så lige så gør niveauer, man skilles ad jo. Og vi havde faktisk et meget godt eksempel her den anden dag, hvor jeg har jo altid gået og sagt til mig selv, hvad er de små forskelle, ikke også? Mm-hmm. Og der er noget, der hedder held og timing og dit og dat. Men vi kom til at grine en dag, her den anden dag, om at løbe. Mm-hmm. Og da vi boede sammen, så når vi skulle ud og løbe om vinteren, eller i pauserne der endte det jo med, at det var kun et par enkelte gange, vi løb sammen, fordi jeg kunne simpelthen ikke være med. han løb jo fandme, som om man skulle løbe hjem til Lolland Falster, når vi ude. Så jeg knækkede, så han mødte mig. Når han løb tilbage, så kom jeg gående den anden vej. Han løb det her, det kan han altså. Og der kan man sige, der er måske nogle små forskelle der alligevel, ikke? Mm-hmm. Og det er meget sjovt at se.
Og Jens har jo altid investeret fuldstændig vanvittigt meget i hans fodbold nogle gange, så det nærmest nok kan have irriteret en lille smule hans nærmeste. Men det er jo derfor, han er, hvor han er. Hvordan det? Ja, men du kan jo ikke få ham til at bare snyde en lille smule med småting og sådan noget, hvis du er. Og det tror jeg er en rigtig god ting. Nogle gange, der kan jeg jo godt mærke, da jeg begyndte at ramme enden på min karriere. Nogle vil mene for tidligt, men for mig var det et perfekt tidspunkt, ellers havde jeg jo ikke stået her jo. Nej, så var jeg jo sådan lidt Jens, slap nu af og sådan noget, vi kan godt lige sådan her. Men du kan ikke få ham til det, og det er jo heller ikke, fordi jeg vil have dårlig indflydelse. Jeg er meget imponeret over, at manden kan blive ved som 33-årig og træne og leve og gøre på den måde, han gør. Så det, nu er jeg heller god som mere, men det er en fed stil. Det tror jeg også, man ser det her med, når man kommer op i den alder, må man gerne sige nu, at i dag, så kan de holde bedre til det, end vi kunne. Ja. Fordi at, men det kræver, at du investerer. Hvis du ikke har investeret sådan, så kan kroppen ikke holde til længere. Nej, du kan godt se på dem, som først til sidst begynder at gribe fat. Nu skal vi lige begynde at leve sundt og alle sådan nogle ting. Det er nemlig for sent, fordi kroppen har taget den skade. Der har han passet godt på sig selv hele vejen igennem, så jeg er bange for, at han kommer til at spille 10 år endnu. Det kan godt være. Ja. Tror du i løbet af de 10 år, at du skal en tur hjem til Brøndby, hvis du fortsætter? Jeg kan ikke beskrive, hvor mange gange jeg har fået det spørgsmål, og især ikke, når jeg er rykket tættere. Især når jeg er rykket tættere på Danmark. Men jo, det kunne sagtens ske, og det kan også være, at det ikke sker. Altså, lige nu har jeg skrevet 3 år med Malmø, og jeg er super glad for at være derovre. Men det er jo i fodbold, altså alting kan ændre sig på et splitsekund, og det ved I jo. Altså, fra den ene dag til den anden, så kan der komme en ny træner, og der kan komme en ny sportsdirektør, og der vil noget andet med holdet og med klubben og alle de ting, men lige nu er det eneste fokus, jeg har skrevet med Malmø, og det er jeg glad for. Men jeg er åben for det hele. Da du tog valget Malmø, hvorfor blev det ikke Brøndby? Jamen, der var flere ting, altså... Det var op at vende, var den ikke? Jo, den har været op at vende, og jeg har da også snakket med nogen lidt højere op i systemet i Brøndby. Det er da ikke nogen hemmelighed. Men igen, som du også nævnte med, at nogle gange i fodbold så er held og timing, altså også bare en del af det, og hvor klubben og spilleren er i sin karriere på derværende tidspunkt. Men lige nu, der passer det bare perfekt med, da Malmø kom og henvendte sig til mig, og den plan, de havde for mig og holdet, der kunne jeg jo se mig selv i det, og jeg er super glad for at være der. Men det er jo kun fordi, når vi dækker Superligaen, så håber vi fandme, at det er sådan nogle navne, som kommer tilbage til Danmark, ikke? Og forbedrer Superligaen. Det er jo klart, ligesom også Vask kom ud til jeres gamle klub der, ikke? Jeg håber bare at snakke om alt det der, ikke? Men så kan jeg så bringe noget. Ligesom Grønkær kom hjem. Ja, altså, det der, jeg ved, hvad du mener. Navne, der har præsteret i udlandet. For dem hjem. Det og endnu sjovere, når de er stadigvæk landslagsaktuelle, ligesom Vas, ikke? Du ved, som var det, da han kom hjem. Måske er han ikke helt lige så meget lige nu, også på grund af positionen. Men siger du, han ikke er langsomt? Nej, jeg siger Vasjo. Men det gør det jo selvfølgelig endnu mere interessant for os alle sammen at følge med i, så det der er ikke nogen tvivl om, at Superligaen har brug for at få den type spillere hjem. Men der har Malmø jo også vist en styrke, som de ikke altid har vist, at de har kunnet tiltrække Jens i den her situation, hvor der er ikke nogen tvivl om, at der er i hvert fald flere klubber i Danmark, der også har haft samme interesse. Men altså, mange gode historier, det er vi jo efterhånden kendt for i det program her, og skal I have endnu flere af dem i sæson 2, så husk lige at like og subscribe inde på vores YouTube-kanal på Spileksperten, så bliver vi simpelthen så glade. Der er lidt varmt herinde i studiet, det kan vi ikke lægge skjul på. Vi havde nogle blæser kørende på et eller andet tidspunkt. Stor respekt for hoodies. De sparer på strømmen jo. De var tændt jo, da vi startede, men det er fair nok jo. Lyset går nok også lige om lidt. Jeg havler mig herovre, ikke så jamen, nogen, der måske også havde en lille smule varmt, det var Brøndby søndags. De smed det jo, synes jeg, vi skal snakke om. Det synes jeg også. Nu har vi jo også en rigtig belejlig gæst til lige at vende det. Ja. Vanvittig søndag. Brøndby taber det mesterskab der. Så hvordan var det overværdigt? Jeg ved, du ser en del Superliga, har jeg ladt mig fortælle. Ja, jeg følger stadig med, hvad der sker herhjemme. Og det var da en forfærdelig dag at se fodbold. Hele stadion var klar, og jeg så også, hvor mange mennesker, der stod ude foran stadion, og var klar til, at nu skulle mesterskabet hjem. Jeg følte virkelig med spillerne, at det skulle komme ud til sidste dagen, og så kunne de ikke hive det hjem alligevel. Men igen, som der også er blevet snakket om så meget, at hvor vanvittig den her Superliga-sæson har været. Det kunne næsten ikke være anderledes. Nej, det kunne næsten ikke være anderledes, hvor topholdene har skiftet position hele tiden, og hvor den ene dag, så troede man, det ene hold var solgt, og så var det andet. Men
Ja, jeg føler med drengene nede på Vestegnen, jeg havde virkelig håbet og også troet på, at de ville tage den til sidst. Hvorfor tror du ikke, de kan køre den hjem mod AGF? Hvad er forklaringen på det? Ja, det er en vanvittig Superliga. Altså, man troede jo også, at AGF var død og begravet her i mesterskabsspillet. Og så lige pludselig så slår de FC, og så slår de Brøndby. Altså, men tror du, det nerver? Altså, er det nerver, der betoner, altså, hvor AGF de spiller fuldstændig frit, da de har fået lidt selvtillid? Ja, det har man jo set så mange gange før, at... Det har jo været kæmpe pres for Brøndby-spillerne, ja. Med hele den kulisse og alt, der er lagt op til, at de skal have en kæmpe fest. Jeg synes bare, de så så lettet ud i Silkeborg. Som om de havde klaret den på en eller anden måde i Silkeborg, med at der var mange fans derovre, og du så også, at Jesper Sørensen var helt op at køre efter sejren og sådan noget, så det, for mig, det kommer, ja, det kom meget bag på mig. Det gjorde det godt nok, men altså det, ja. Ja. Men det er også bare sådan en sæson, som du siger, tror jeg. Den har været så vild, så det hele ligger til Brøndby. Vi sad selv og snakkede om, og jeg sagde også, at jeg tror sgu, at det bliver sådan lidt Horsens-agtigt igen. Mm. Med også som, altså stor ros til AGF og Silkeborg. Mm. Fordi vi har jo tit haft de der situationer, hvor modstanderne siger, ja, men de lagde sig ned, de var gået på ferie, de spiller ikke. Der går både AGF sige. Og Silkeborg ind og giver noget, ikke? Det er rigtigt. Så. Men igen, altså efter 20 minutter, så er Brøndby foran 1-0, og Midtjylland er bag 2-0. Mm. Ja. Altså, ja, det og så alligevel. Der er det afgjort, føler man jo. Det er så sindssygt med Midtjylland, for det er jo ikke første gang. Det er jo sket så mange gange, at de har været så pivelendige i første halvdel, og så kommer de ud, og så ændrer det hele lort. De laver 3 mål på, jeg ved ikke, hvor lidt tid. 7 minutter, det er helt vildt. Det er næsten ligesom, da de var i Farum. Men den fornemmelse havde man jo godt, da man sad der. Man tænkte jo, det er ikke lukket, det spil her. Det synes jeg. Fordi de har været sindssygt gode til at komme tilbage. Synes du, det er fortjent, at guldet rører til Midtjylland? Fortjent. Altså i sidste ende, så er det dem... Der er den bedste målscorer. Det er lige så fortjent, ikke, som hvis det var alle mulige andre jo. Altså det... Ja, altså det er jo svært at argumentere for, at det ikke er fortjent til Midtjylland, når de... Mm. Så kan man snakke om alle deres dårlige første halvleg, men de vinder kampen alligevel, og de gjorde det endnu en gang på den vigtigste dag af dem alle, ikke? Ja. Men det er da klart, at der er ikke nogen tvivl om, at Brøndby har haft en fantastisk sæson. Og de har måske haft holdet, der kunne have gjort det, og alle troede på. Havde det været mere fortjent, hvis det var dem, der havde vundet? I teorien? Jeg synes, det er svært at gøre op, fordi jeg synes, det den vinder, der er, det er den vinder, der er. Jeg har jo nærmest lyst til at sige lige meget, hvem der vandt, så er de ikke fortjent. Det har jeg nærmest lyst til at sige, fordi alle holdene ville jo af med det mesterskab. Jo. Men det var som om, der var en forbandelse over at skulle vinde det og ligge nummer 1. Mm. Så det var god timing om Midtjylland og lige at ryge op på den, da der ikke var flere kampe tilbage. Fordi hvis der havde været en kamp mere, så ville de sikkert mistet den igen. Ja. Jamen, det tror jeg også. Men det fede er, at jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidder og med telefoner, iPad og fjernsyn kørende. Nej. Og for helvede, hvor kunne det være fedt, hvis han fik sin sæson igen. Helt ærligt. Ja, helt vildt. Altså, det er jo tit afgørt 3, 4, 5 runder. Ja, så skal du ikke tage til Sverige. Der er en afgørt. 100%. Og målmand, hvad med FCK nu? Får lidt lyst til at spørge dig. Hvad tror du, der skal ske her? Nå jo, men igen, ud fra den sæson, der har været, så må vi sige, at det vigtigste af alt, det er, at de klarer den på fredag. Og der kommer europæisk fodbold. Ja. Det er uhyre vigtigt. Og det er selvfølgelig ikke godkendt i FCK, at man ikke vinder guld, men igen, det har været så sindssygt sæson, og de to andre hold, tre andre hold, har jo virkelig, virkelig steppet op alle sammen. Men jeg vil også sige, at hvis man tænker på hele sæsonen, det har haft en fantastisk sæson i Champions League, og det må man ikke glemme. Nej, det tror jeg vist heller ikke, vi har. Det har været op og vende mange gange. Når der har skulle findes et forklaring på det, det tror jeg alle er med på. Og så OB, de tager turen ned i første division. Mm. Og nu skal vi simpelthen, nu skal de redde sig Troels Bech. Hvordan har vi det med det? Men jeg synes jo, det er et fedt job at tage for ham jo. Altså, du ved, han har jo ikke noget at gøre med, at de rykker ned. Nu får han det bedste budget og den største klub og flest fans i første division. Jeg kan ikke vurdere ham på den her sæson. Den her sæson, der kan han kun choke. I første division, de skal da vinde. De skal jo op. Så kan det være, at de bliver fyret for femte gang i klubben. Ja, præcis. Men han skal vurderes om halvanden år, når han har spillet en halv sæson i OB, eller måske transfermarkedet er overstået, når de er rykket op. Mm-hmm. Men jeg kan ikke, altså, jo, jeg kan kun vurdere ham negativt, desværre, altså når sæsonen er slut i første division om et år, hvis det er, de ikke har klaret det. Mm-hmm. Men jeg kan ikke rose ham for at rykke op med OB, for det job vil jeg også gerne have, så. Ja, men det er godt, du får sagt det. Det positive ved ham er, at han kender ligaen, og han kender hvad der skal til, hvor jeg føler, at Vestrum, han hæver jo bare ind for nærfjern, og de havde ikke alle sammen om, det er jo helt andet, om han er den rigtige profil. Jeg tror, han er den helt rigtige profil for OB. Altså helt rigtig, at der er ikke noget der, meget mere rolig og alle de ting, ikke? Men spørgsmålet om, han kan få styr på Bechsen derovre, fordi det kræver en, der kan slå i bordet. Får han lov til det også? Det er det. Ja. Du virker lidt skeptisk.
Nej, men det er ikke på Troels Bæk. Mm. Jeg synes, det er et godt valg, og han kender klubben, har været der før. Som jeg sagde, jeg blev fyret 4 gange før. Så det er jo også specielt at tage sådan en mand tilbage. Mm. Men han kender klubben og har et forhold til klubben også. Men der er så meget andet i OB, der er behov for at blive rusket op i. Altså, det er helt op på øverste etage også. Jeg håber, der sker forandringer for OB's skyld, fordi at selvfølgelig skal vi have dem i Superligaen. Men det skal ikke gå hen og blive sådan et elevatorhold, som ryger op og ned. Sådan. De bliver nødt til at få styr på bækken derovre. Ja. Og så skal Johannes Hoff Torup. Han smutter fra FC Nordsjælland. En af dine gamle klubber også jo. Hvad synes vi om det? Jamen det kunne jeg faktisk godt spørge Stryg om. Er alle Nordsjælland-trænere bare dygtige? Altså, gør de bare noget rigtigt derude i forhold til træneruddannelse og i forhold til den tråd, de har derude? Jeg kender jo selv, altså, jeg er den eneste træner, jeg har haft derude, som virkelig kender, det er jo Kasper Kurland. Jeg ved ikke, om der er nogen, der aner, hvem han er, men han er også en træner, der har været mange år i Nordsjælland og rigtig, rigtig dygtig. Og de er alle sammen sådan trænere, lige fra Julemand til ja, og så videre, og nu til Hoff Torup. Gør de noget rigtigt derude i forhold til at lave træner? Altså, jeg skal jo ikke kunne sige, hvordan de gør det ude nu. Nej. Altså, det er jo 10 år siden, jeg har været der, og der sker rigtig meget på 10 år i fodboldverden. Men som jeg husker det dengang, altså, ja, der kom de unge talenter også op og spillede med førsteholdsrum. Det gjorde de jo allerede dengang, ja. Jamen, det gjorde de unge træner også. Mm. De unge træner fik også lov til at komme med op og være med omkring førsteholdet. Mm. Og de fik også lov til at stå for nogle af øvelserne. Altså, Kasper gav dem også plads til at være med og se, hvordan han gjorde sine ting, og hele vejen rundt. Og det er fedt at vide. Ja. Og det er det, jeg tror, at, som du siger, at de er gode til at udvikle trænerne også. Fordi altså, kommer du ned tidligt. Præcis, kommer du ned fra U15, ja. U16, U17, hvad det nu kan være, så er du også med og se, hvordan vi gør det på seniorniveau. Præcis, og jeg kan huske, jeg har set nogle træninger, hvor der var jo en 7-8 træner på banen, når Nordsjælland træner nogle gange. Jeg ved ikke, om de stadig vil gøre det på samme måde, men jeg har en fornemmelse af det, fordi det har fungeret, at de stadig har mange trænere på banen, og så er det jo også nemt at tage sig af spillerne, ikke også? Jeg synes, det virker som om, at de har, ja, de producerer lige så mange dygtige trænere, som de producerer spillere jo. Ja. Ja, det er jo et kæmpe cadeau til dem. Helt vildt. Det bliver sindssygt spændende at se ham derovre i Norwich. Ja, det er jo så det. 100%. Men Superliga-sæsonen, den har vi lagt låg på nu efterhånden, må man sige. Den er svær ikke at fortsætte med at snakke videre, men vi bliver jo afbrudt lige om lidt af EM. Og det skal vi også have snakket en lille smule om, for udover selvfølgelig, at vi jo står 3 mennesker her og håber, vi skal se dig på banen. Det er klart, og at du får en opringning, der bliver udtaget truppen i morgen. Så skal vi lige høre, hvordan synes du egentlig selv, Danmarks form er her frem mod EM? Det kommer an på, hvem der skal med, jo. Ja, men jeg tænker, vi har en rimelig god. Ja. Jamen, vi må se, hvem der bliver udtaget i morgen. Det er svært at sige, hvilken form man er i, men altså, i bund og grund, ja, der har været meget snak om, at Danmark skulle have spillet bedre fodbold, og det ene og det andet. Altså, vi har kvalificeret os endnu en gang, og vi er Danmark, vi er et lille land i Europa, altså. Så og når jeg synes, at man ser på spillermaterialet, der løber rundt i hele Europa, altså, så skal vi prise os lykkelige for, hvor Danmark står lige nu. Altså, går vi 10 år tilbage, altså, så var det ikke alle, der startede inde på landsholdet, som spillede i deres respektive klubber. Og lige nu, der er vi i de allerstørste klubber. Altså, vi har AC i Barcelona, altså vi har to men, i United. Men det er det, der gør, at forventningerne bliver endnu større. Jamen, selvfølgelig. Det er jo klart, og i og med, at vi har gjort det så godt, og allerede under Åke Hareide, da vi ikke tabte nogen kampe. Så selvfølgelig er forventningerne store, og vi har også store forventninger til os selv. Men i sidste ende, så skal vi også bare huske på, at en turnering, den kan blive rigtig kort, og den kan blive rigtig lang. Og det gælder om at slå til med det samme. Ja. Apropos ikke at tabe nogen kampe, ikke? Så kan jeg lige fortælle dig, at med alle de kampe, du har spillet for Danmark, når du har været på banen, så har I ikke tabt nogen kampe overhovedet. Og vi har tabt nogen kampe. Ikke hvis du har startet inden. Hvis jeg har startet inden? Ja. Og så har vi tabt en enkelt. Det har jeg lige fået at vide, ikke har. Ja, nu bliver du helt lamslået. Ja. Altså, vi taber jo altså i semifinalen til England under EM. Men det er forlænget, ikke? Ja, så det er, det er ikke ordinært spil. Nå, du er ikke ordinært. Hvad siger du om det? Lige meget. Men lad os bare tage den lige meget. Så vil jeg sige, at det er ret imponerende. Ja.
Er det ikke rimeligt? Det synes jeg, det er. Ja. Jeg føler også selv, at du bliver lidt imponeret over. Ja, er det ikke en rimelig god opfordring til Julemand om, at jeg giver dig det kaldte, og bare lige smække strøer på banen i den startopstilling der? Jo, der var der noget med, at der var noget, der hed strygereffekten på et tidspunkt. Men selvfølgelig er jeg da glad for den statistik, og det er jo også, som jeg siger, allerede under Åke Hareide, der startede det jo med, at der tabte ikke nogen kampe. Altså, det kan godt være, at nogen synes, at vi spiller kedelig fodbold, men var det ikke også meget sjovt, at vi aldrig tabte? Mm. Altså, og det var jo med til, at vi kvalificerede os til både VM i Rusland og EM under ham. Og så har vi jo kunne bygge videre på det med noget mere spil under Kasper. Ingen tvivl om, at vi er blevet bedre som hold i den periode også, men det kom jo også fra noget under Åke, som virkelig startede en mentalitet på holdet, at vi skal fandme ikke tabe, fordi vi skal kvalificere os, og så lige meget hvordan vi gør det, så skal vi kvalificere os til slutrunden. Der er ikke nogen tvivl om, at kritikken bliver i hvert fald meget større. Så kan du spille nok så flot, men hvis du ikke kommer med, så bliver kritik. Så kommer kritikken jo. Så ja, du kan godt få lidt kritik, fordi vi er perfektionister, og vi her i Danmark er blevet forventet, så kommer kritikken i, vi har jo tit haft Julemand op at vende os i de forskellige ting, og vi kan jo godt finde på at kritisere, men samtidig så må vi også bare, ja, både Julemand og Åke, de har jo skaffet de resultater, så ja, så var der et VM, som vi alle sammen ikke er stolte af, men ja, det er nu engang fire turneringer eller fire slutrunde i streg eller sådan noget, vi skal med til, jeg ved det ikke helt, om det er sådan det er, men det er nogenlunde det, ikke? Og det er jo godt, især hvis du sammenligner med vores naboer. Mm. Det kan vi ikke brokke os over. Både Norge og Sverige, de er der et stykke bagefter der. Og apropos vores naboer, vi skal jo møde dem i to venskabskampe. Hvad skal vi have ud af dem? Vi skal have nogle minutter i benene. Vi skal jo have... Der er jo kort tid til det hele går løs, så det handler om at... Altså, jeg tror da, Kasper han vil spille dem, der er så tættest på starten som muligt, for at få det flow ind og... kontinuitet ind i holdet fra start af. Han har ikke tid til at eksperimentere så meget. Så jeg tror, vi får i de kampe at se tæt på det, der kommer til at starte under EM. 100%. Og hvis vi kigger ud over truppen, altså hvem er det måske, der skal testes inde på den bane der? Jeg tror ikke, han tester særlig meget. Det kan jo komme til gavn for nogle af dem, for eksempel som Stryger, som har beviser, og som er nogle af Julemands sikre kort. Han ved, hvor han har spillerne henne. Der kommer et EM lige her nu. Der er 10 dage til at træne i. Der er ikke noget, der er ikke tid til at lære en eller anden ny spiller at kende. Og det har han jo heller ikke for vane at gøre med helt nye på den måde. Mm-hmm. Så jeg tror, han går med mange sikre kort i hvert fald. Så kan det godt være, at han har en kanin i hatten, men jeg tror, jeg vil heller ikke selv have taget for mange chancer med 10 dages træning. Lad os nu sige, at telefonen ikke ringer i morgen. Hvad for en fornemmelse har man så, når man skal sidde og følge sådan en EM her? Er det med helt samme feeling? Vi er bare lige nødt til at spørge. Jamen først og fremmest, så håber jeg jo på, at jeg er med. Men nu må vi se. Og skulle jeg ikke være med, lad os sige det, så er jeg jo den største landsholdsfan. Altså, jeg kender jo alle, der så skal med til den slutrunde, og ved, hvor meget det betyder for dem. Så selvfølgelig vil jeg holde med dem. Altså, der er ingen tvivl. Og jeg ønsker dem alt det bedste, hvis det skulle være sådan. Men lad os se, hvad der sker i morgen. Så er der ikke en lille bitterhed? Jamen, det er også nemmere at holde med Danmark. Jeg tror heller ikke, at det bliver bitterhed. Nej. Fordi det er bare, jeg har også været med til nogle slutrunder. Jeg har været med til, den sidste jeg var med til, var i 10. Hvor at jeg har set spillere gå ud for trænerens værelse. Om de har fået go eller tomfinger ned. Og nogen har gået sønderknust ud. Tud brygene, fordi det hele forsvandt, ikke? Ja. Så det betyder så meget for alle spillere, og det er jo klart, og det Stryger kan godt stå og sige, at han er glad for alle de andre, og det er han også, men det vil være, han vil da være kæmpe skuffet, hvis han ikke bliver udtaget, når han har været så stor del af det landshold. Og nu skal vi jo som sagt til EM. Lad os sige, at det går af røvens til. Vi ved det ikke. Skal Julemand så være bange for den post der? Det tør jeg slet ikke at spørge om lige nu, fordi jeg har heller ikke lyst til at tænke på det. Det korte svar vil jo, ja, du ved, piver vi ud af EM. Så ja, selvfølgelig så skal han det, men er også lige forlænget jo. Så der må være en del, der må være en tanke bag, men man har forlænget med Julemand. Det må være, fordi man er rigtig glad for det arbejde, han laver, og for den måde, han fører landsholdet frem på. Og det er jeg jo en af dem, der stadig er enig i. Så jeg håber jo, for hans skyld, men meget mere for Danmarks skyld, at det er ikke noget, vi skal stå og snakke om, og jeg ved godt, det svarer måske ikke på dit spørgsmål, men jeg har ikke lyst til at stå og tænke på det lige nu. Lad os se, hvordan det udspiller sig, så må vi tage den snak på den anden side. Jeg tror, fokus er på, at altså, personligt, jeg glæder mig så sindssygt til den slutrunde, og jeg håber for alt i verden, at den bliver fantastisk,
Og vi ser en masse rød-hvide farver over det hele, og i hele Tyskland. Jeg tror, det... Afstanden er ikke nogen undskyldning. Det kan man ikke sige, vel? Så glad for, det er i Tyskland, ikke? Ja. Og det er tæt på, og det... Jeg håber, det bliver en fantastisk oplevelse for Danmark. Det satser vi i hvert fald rigtig meget på. Det gør. Og gutter, vi kommer ikke udenom det. Det kan være, at vi skal droppe det i sæson 2, fordi sådan en skal vi lave, kan vi godt lige sige. Vi skal lige vende ugens bødebat fra sidste uge. I skulle gætte, hvad kampen endte. Vi skal tilbage til Superligaen nu. Ja, vi passer med tilbage. Nævner du så lige, hvad jeg sagde i sidste program? Eller den tager jeg bare selv, så. Du siger så meget. Hjælp mig lidt. Ja, nå, men det tager jeg bare bag. Nå, okay. Fordi at I skulle gætte, hvad, selvfølgelig, hvad den endte. Bøjsen, du siger 2-0. Jamen, jeg har sagt mange ting. Og jeg har også sagt, at hvis Brøndby ikke vinder den her kamp, så fortjener de ikke at vinde mesterskabet. Det står jeg fast på. Lige meget, hvor ondt jeg har af rigtig mange mennesker, jeg kender. Og march og alle de ting, der blev... Altså, det var så smukt, om man holder med Brøndby leg, så kan man ikke andet end at synes, at de er nogle fede typer, som bruger ja, hele deres liv på det her. Og de fortjente det. Det er bare... Jeg er sort og hvid. Det synes jeg ikke, spillerne gjorde efter kampen. Det er så jeg bettede, at Brøndby skulle vinde 2-0. Det er rigtigt, fordi jeg troede på dem. Så ja, det er... De fortjente det ikke bagefter, synes jeg. Så det er som det er. Det er som det er. Du gætter 2-2. Ja, det var faktisk meget tæt på. Jamen, det er det hver gang. Godt bedt. Men det... samtidig sagde jeg også, at jeg havde en lille fidus til, at AGF spolerede dem, og Midtjylland blev mester. 100%. Hvad siger vi til Uwe? Til Uwe? Rødsler? Ja, hvad siger vi til ham? Men det er også fuldstændig vand. Hvad laver han? Han har lige tabt pokalfinalen selv, jo. Ja. Du, det er jo ikke sjovt, jo. Hvad hvis Ken Nielsen han løber rundt så og hoverer? Hvad laver han Uwe jo? Det er helt vildt, at Thomas Mikkelsen han holder igen det. Jeg ved, han er en hård hund, Thomas Mikkelsen. Han må ædme være stærk ham, der havde fat i ham fra AGF der. Fordi du, han skal da bare klappe ham ned. Jeg ved ikke, hvad han laver, Uwe. Jeg ved ikke, hvad han bilder sig ind. Du, han har lige tabt en pokalfinal. Han ved, hvor ondt det gør. Ja. Så løber han rundt der og jubler over en fuldstændig ligegyldig kamp. Var det ikke lidt ligesom Bo Henriksen gjorde i Horsens? Jo, men jeg tror, Bo Henriksen lød som lidt mere følelser, og der blev scoret og det her. Det var så ekstremt. Det her, det var totalt overlagt. Det Røsler gjorde sådan, og lige ud til, det var lige ud til alle dem, som, hvor Brøndby betyder rigtig meget, og arbejder. Det var en hån at se på. Hvad fanden laver han? Ja, kæmpe bøde til ham. Det er ikke bøde, han skal udelukkes fra stadionet. Vi snakkede jo om det over i klubben. Han har jo været træner over i Malmø også. Rigtigt, Så de kender ham jo godt, og ved, hvilken person han er, og de tænkte, de var jo ikke overrasket over det, men jeg er helt enig med dig. Altså, han kan juble alt det, han vil under kampen, at de scorer og de vinder og sådan noget, men der var ingen grund til det efter. Altså, du kan se et helt stadion, og du kan høre folk uden for stadion samtidig. Mm. Altså, det var så unødvendigt på det tidspunkt. Ja. Jeg hørte også, at han lige blev kaldt over med det samme af Jacob, ikke? Det var et no-go. Kæmpe no-go. Det var det også til jeres to spud på sidste uges bødebet. Det var den sidste i sæsonen. Jeg kan jo sige, det er jo en lille leg, vi har lavet. Det er 0 for 17. Om vi formoder at gøre det, vi gerne vil. Vi kan godt køre den fuldt ud. Ja. Ja, de har ikke ramt noget hele sæsonen. Fordi vi har jo som sagt også gået og pralet med, at den, der havde den højeste bødescore herinde, når sæsonen var slut, skulle live-tusses her i studiet. Og det slipper du så for i den her omgang, fordi at vi simpelthen får lov til at lave en sæson 2. Så hyggeligt har det været. Så fint, vi slipper han ikke. Det er faktisk voldsomt, han slipper på det. For så er han jo mulighed for, at vi vil rumme det. Jeg synes også, det jeg slipper. Jeg vil gerne have en gratis hus. Ja, selvfølgelig. Det er det også ærgerligt. Hvor er det overhovedet, der er plads til den? Jamen, altså hvis jeg barberer min lår, så skal der nok være plads der. Ja, man kan ikke se den nu, i hvert fald. Der skulle være noget der. Det er varmetæppe. Ja, ja. Det er varmetæppe. Hvad skal du have tatoveret? Det skal jeg ikke selv bestemme, Det skulle være publikum og seerne, der bestemmer det, men det kan jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad der er foregået. Nej. Der er svigt i det. Der er svigt fuldstændig. Jamen, det glæder vi os til på den anden side af sæsonen. Og så tænker jeg, vi næsten bare lige skal slutte af med at høre. Jeg vil gerne høre lidt mere om den gang, I bor sammen. Var det i Sluseholm, eller der var det? Ja, ja, men det var... Ej, det er godt husket mig. Jamen, der er mange ting, der ikke tåler at se dagens lys, men om ikke andet, så kan jeg sige, i stedet for, jeg ved ikke, om jeg skal lave noget sjov ud af det, jeg vil hellere lave noget godt ud af det. Ja. Men, jeg var et sted, hvor gambling havde taget fat i mig, som en i helvede. Og jeg vil helst ikke fortælle det til nogen som helst. Mm-mm. Og jeg har også lovet om det i lang, lang tid. Men jeg havde behov for at komme lidt andet sted hen, så Stryger, han tog sig af mig. Og jeg fik lov at flytte ind til ham, og jeg fik jo, som mange alle, der kender Stryger, især i fodboldens verden, som jeg har også stået og proklameret, at han har styr på sine ting, og gør sine ting ordentligt, og det havde jeg måske brug for. Så det endte også med at sparke lidt gang i mig selv,
Så jeg begyndte jo at lære at støvsuge og lave bøf bernæs og hvad det ellers var jo. Så det var godt for mig at komme ind og få lidt lollandsk hud under neglene. Ja. Så det var gode tider, rigtig gode tider, og det tror jeg også har gjort os rigtig, rigtig tætte i de år efter. Det har ikke gjort hans mødetid, hans mødeevner bedre. Men det kan han ikke finde ud af. Det kan være, jeg har lært ham for meget der. Men det var gode tider. Ja, husker du også tilbage på det som gode tider? Ja, vi havde rigtig gode tider sammen, og det har vi stadig. Ja. Og selvom I ikke tror på, at vi venner, så er vi sgu venner. Er det rigtigt, du lærte ham at støvsuge og lave mad i køkkenet? Jamen, det er jo ikke kun det. Jeg har jo lært ham mange, mange ting igennem, igennem tiderne. Men det ene ting, jeg aldrig lærte ham, det var at gå i seng. Ja, hvor er du dårlig til at gå i seng. Jamen, det har så også ændret mig. Det har så ændret sig. Det har du så lært nu. Ja, det har jeg lært nu, efter jeg er blevet far, og de ting også, efter jeg mødte Katrine. Det enten så er det, fordi man sover godt sammen med en pige, også fordi hun er kedelig. Jeg ved en af tingene, men man sover godt sammen med en dame. Er vi enige? Der sover man lige pludselig. De snakker så meget, så lige pludselig falder man i søvn. Det skulle jeg måske have haft noget tidligere. Men Jens han gik altid i seng, altså klokken 8 om aftenen. Jeg ved ikke, hvad det der træning dagen efter. Det var klart. Så havde han sådan de der sorte skraldesække. Dem kørte han seriøst bare op foran der, ikke? Og jeg synes jo, det var sådan lidt irriterende. Lad os nu hygge. Og så lad os lave et eller andet. Så jeg sad der til klokken 2-3 om natten alene. Så jeg bare kiggede ud i luften og så et eller andet fjernsyn, eller hvad det nu var. Og så klokken 5 om morgenen, eller 6 om morgenen, når han skulle op og have sin havregård og alt det pis der, så havde han sådan en fuglealarm. Helt amok altid, og jeg sov jo endelig der, jo. Hold kæft, det var... Du har set NBA hele natten, jo. Hold kæft, mand. Det var noget, der skilte noget lidt af der, men ja, det er... Men god tid og mad, ja. Det laver du i hvert fald ikke mere. Nej. Det er workshop, man finder dig på. ja, det er workshop eller hjemme, men jeg laver ikke noget. Nej, det gør jeg ikke. Det har jeg aldrig gjort. Nej. Ej, det behøver man heller ikke. Nej. Det er meget enige om derovre. Ja, det er fedt. Det skal serveres. Præcis. Ja. Får du også serveret derhjemme? Altså maden, eller hvad? Ja. Ja, det er konen, der laver mad. Ja. Jamen så lad os da endelig gå ud på det, og lad os kigge hjemme, så kan jeg lige præcis. Det laver også en ting, eller ikke? Så det tror jeg, jeg skal passe på med at prale med. Men gutter, en sæsonafslutning, der har været godt op og stået, skulle til at sige, det tror jeg ikke, man siger, men lad os bruge det udtryk. Jeg står for egen regning. Ja. Det har i hvert fald været hyggeligt og er virkelig varmt, så jeg skal til at ud af det studie her. Fornøjelse og dejligt, at du vil køre over broen og besøge os nu, når vi ikke kunne komme til dig i går. Det har været en fornøjelse. Og så satser vi på, at den telefon ringer inden for inden længe. Er det ikke bare det, vi siger? Perfekt. Kæmpe fornøjelse. Tak for tusind tak for i dag, Stryger. Og til jer, det har været så hyggeligt at hænge ud med jer. Det ses det her. Vi holder lige måde. Vi må holde ud, jo. Og vi glæder os til en sæson 2. Enig.